Godmorgen. Det her er en lille video for dem, der er på vores server. Altså Minecraft-serveren. Lige pt. Bliver der holdt en lille konkurrence om, hvem der kan skrive den bedste serverbeskrivelse, præsentation. Altså noget, du vil kunne sætte på en hjemmeside for eksempel. Og så skulle det præsentere og beskrive serveren meget godt. Den, der kan skrive den bedste præsentationsbeskrivelse af serveren. I skal bare sende den til Gibbocraft-kanalen og skrive serverbeskrivelse op i tingningen der. Og så handler det bare om at skrive den bedste serverbeskrivelse, præsentation, altså hvis I skulle præsentere den for andre. Den skal være på minimum 250 tegn, så det er lidt at leve op til for nogen. Hvis der er en, der skriver en serverbeskrivelse, som vi vil bruge, så vinder personen 1 måneds VIP. Det er noget, der er inde på vores server til jer, der ikke ved det. Og det vil sige, en tvindværdi er 35 kroner, samtidig med at personen vinder, skal vi sige, 2.000 snaplag. 2.000 snaplag plus VIP. Det lyder rimelig fair, synes jeg. Så det er det, vi siger. I skal bare skrive en serverbeskrivelse og sende den til Gibbocrafts Facebook, YouTube, ja, Facebooken eller YouTube. Og den skal præsenteres i øvrigt. Nu synes jeg snart, oh my god, den tager det sammen. Du har snart taget det, sagt det gentagende gange. Tag det sammen, vund op, bah. Det var bare lige hurtigt det. Godmorgen.